Brille, ja. Så har du sæsonstart til 3. Kamp Kølborg 07. Et hold, vi har mødt en del førhen, men Kamp Kølborg er måske lige helt der, hvor de var engang, men derfor er det ikke sådan, at de ikke er farlige. Hvad kender du til dem? Mildt sagt, det er ikke ret meget. Det eneste, jeg ved om, det er det, de har lagt op på de sociale medier, og det er sådan set det, jeg har fundet frem til om. Men hvad jeg kan forstå, så er det et hold, som er præget meget af noget defensivt spil, og vil gerne have det frem til de hurtige folk, de har foran. Så det skal vi jo se, om vi kan få ned over for dem. Men det tænker jeg, vi er fuldt ud i sådan set. Hvordan vil I gerne spille til første? Vi vil altid spille efter de tre point, jo. Så vi skal spille noget aggressiv fodbold. Noget af det, vi viste i den sidste kamp, især med det aggressive offensive. De skal trykkes tilbage, og de skal trykkes helt ned, og det tænker jeg, at vi også får gjort ret hurtigt for at få sat en afstand og få scoret nogle hurtige mål. Så vi stiller os ikke tilbage. Vi kommer ikke til kampen og stiller os tilbage. Aldrig. Fantastisk fuld. Ja. Så er der ikke så meget at sige. God kamp. Tak. Tre.